du ikke med det? Vi har den, vi har den, gang, vi har den. Så er det B. Jeg kommer nu over her. To skunder. Tak, Grimo. Jeg har set. Skyd den. Hvor fuck er den henne? Jeg har en Grimo eller andet her. Hvor er vi hen, drenge? Hvor fuck er den henne, mand? Hvad for noget? Ah, der var den. Der var den.